Sagen begynder i Finland for mange år siden. Hov, hvad er det? Hvem åbner døren? Hov, hvad er det? Hvorfor er jeg i Mumiland? Hvem er det? Hvad? Du er i Mumiland nu. Ja, det ved jeg. Men kom med mig, Hvorfor skal jeg stole på dig? fordi jeg er den gode Mumin-alf. Sikkert går med Muminolven i skoven, men nu ved jeg ikke, hvilken oplevelse der venter hende. Hvad skal vi gøre i skoven? Vi skal møde min ven. Okay. Hey, Joachim. Skrøkker, min ven. Lang tid siden vi har mødes. Det er sandt. Skal jeg gøre det? Selvfølgelig. Gør hvad for fanden? Hold kæft, kærling. I må ikke dræbe mig. Jeg sagde, hold da kæft. Nej, det er trolden. Skuvtrolden. Nej, skuvtrolden har dræbt vores offer. Vi skal hævne os på trolden. Lå!